Danmark er et af verdens førende lande inden for griseproduktion. En del af forklaringen er det tætte samarbejde, der er mellem griseproduktion, industrien og forskning. I Danish Pig Academy er vi 28 virksomheder, som alle udvikler løsninger inden for moderne griseproduktion. Her har vi en virksomhed, som laver foderblandinger til grisene og sikrer, at grisene får de vitaminer og de mineraler, de har behov for. De danske avlsgrise i dag producerer meget mere kød og mindre fedt. Dermed får vi et produkt, som er meget sundere for forbrugeren, og samtidig bruger de meget mindre foder, og dermed en kæmpe miljøgevinst. Jeg står nu her i en farsti til løsproducør, og det er her solen kan komme ind med smågrisene og lægge de med dem. Den er nu blevet mere åben, og der er mere plads. Og per 1. januar i år har vi faktisk i Danmark indført en ny regel, at alle nye stalde skal være med farstier til løsproducør. Jeg står nu her med et halmanlæg, som kan give søerne halm flere gange om dagen. Og det sker også automatisk, og dyrene de elsker at få frisk halm flere gange om dagen. Der bliver udviklet et softwareprogram, så man ved, hvornår soen skal tilses, hvornår den skal vaccineres, og for at give medarbejderne det rigtige overblik i stalden. Det her det er et vejkamera, som holder øje med grisene og vejer grisene. Og så kan landmanden se, om grisene de er sunde og raske. Når teknologien spredes, så kan vi være med til at reducere CO2-udledning, forbedre miljøet og forbedre dyrevelfærden. Men det kræver et fortsat stærkt dansk landbrug, som kan være med til at gøre verden til et bedre sted at være i.